har det her Clovis igen. Velkommen til Zone TV. Det her er Tess Nim. Karoline. Ja, og i aften har vi på programmet med noget tørretårer. Det er en reklame. Ja, er du også tudfjæs? Ja, det er jeg. Det er jeg også faktisk. Er du også et tudfjæs? Fortvivl ikke, vi har løsningen. Med denne nye tårtør vil ingen nogensinde kalde dig tudfjæs igen. Tårtøren kan bruges alle steder, hele tiden. Hvis du altså har en stikkontakt. Nu tænker I nok, er det ikke bare en almindelig hårtørrer? Men kan en almindelig hårtørrer måske det her? Den her tør hår. Tårer. Hvad fuck? Og gør en normal hårtørrer måske det? Nej vel. Tårtørren har ikke specielt mange bivirkninger. Kun tør øjne, tør hud, permanent blindhed, tør læber, forbrændinger, overforbrug af øjendrupper, radioaktiv stråling, evne til aldrig kunne græde igen, klagende naboer angående larm, tilstoppet tårkanaler og sammensmeltning af øjenvipper. Øjendrupper følger ikke med. Folk, køb den! Og jeg vil sige nej, ikke køb den. Den smelter dine øjenvipper. Ja. Og du kan ikke græde igen end nogensinde. Ja, det var sådan. Det er ikke godt. Men nu skal vi sgu til... Do you remember? Det er en challenge. Lad os se! Glæder mig. Welcome to Do You Remember? Denne gang, Do You Remember the Songs? De er fra 2000 til 2010. Er du klar? Yes. Ja. Mega. Jeg er så klar. I'm ready. Okay, har jeg hørt før? Den kender du? Den kender jeg fandme ikke. Jeg kender den godt. Det er Spice Girl. Er det ikke? Jeg har lyst til at sige Lady Gaga, men jeg tror ikke, det er Lady Gaga. Out of Control hedder er titlen. Counting the Love eller sådan noget. Altså, bandet er Inferno. Og så ved jeg ikke, om sangen kunne hedde From Paris to Berlin. Pas. Det her var Inferno med From Paris to Berlin. Ja, jeg tænkte også. Ja, det er det, de sang. This is perfection. Ja, ja. Det er Shakira! Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Ikke Black Eyed Peas. Det er, hvad hedder han, Santana? Er det ikke ham der, Louis? Den der, hvor man laver den der dans, der den der. Det er Shakira. Og så er det noget med hips. Hvor fanden det? Er det ikke? Ej, jeg er så dårlig til det her! Det er jo Shakira med Hips Don't Lie. Sangen er Shakira med Hips Don't Lie. Jeg vidste godt, men jeg hørte jo ikke Shakira, det var en eller anden rapper, Wyclef Jean eller et eller andet. Han hedder, ja, Wyclef Jean. Ja. Ej, det lyder som sådan en Disney-sang. Åh, hvad fuck er det, hun hedder? Den kender jeg også. Åh, den her kan jeg hørt for ikke så lang tid siden, faktisk. Får jeg ikke høre mere? Ej! Den kan jeg altså ikke. Så jeg ved ikke, hvad sangen hedder.
Jeg tror, det er Kelly Clarkson. Okay, det er... Jeg tror virkelig, jeg kan udtale kunstneren. Avril Lavigne. Hende der Lavigne. Avril Lavigne. Er det ikke Avril Lavigne med Skate Up Boy? Er det ikke den hedder? Jo. Avril Lavigne med Skate Up Boy tilbage fra 2010. Yes. Der er sådan en elevatormusik. Så der er ikke rigtig nogen, der synger lige nu. Det er sådan noget elevatormusik, det her, føler jeg. Det starter i hvert fald med sådan noget elevatormusik. Der kan jeg ikke kunstneren. Men jeg kan den der dans. Kunstneren, hvad fuck er det? Jeg har hørt den lidt. Det er der ingen tvivl om. Det er jo de der tre spanske piger, der hedder Las Ketchup. Og den hedder... Hvad fanden? Oh, jeg er sådan splittet mellem to. Er det den der... Det er den der Las Ketchup-song eller sådan noget. Den har jeg aldrig hørt, den der. Aldrig nogensinde i mit liv. Så ja, det må være pas. Det var Last Ketchup med The Ketchup Song tilbage fra 2002. Ketchup Song? Ja, den havde jeg godt nok aldrig gættet. Ja. Ja, det er jo All Saints eller Beyoncé. Det lyder bare som sådan Beyoncé, men jeg har ingen idé om, at hun har sunget sådan en sang her. Oh yeah. Yeah. Jeg kan virkelig ikke lide Beyoncé. Men jeg skulle beholde dem på, fordi jeg mere end så med. Det er Beyoncé med Say My Name, er det ikke? Jeg gælder på All Saints og Waterfall. Jeg tror, det er dem, der har lavet den her Waterfalls. Det er sådan en eller anden pigekunstner, jeg melder pas. Det er Say My Name med Destiny's Child. En pas? Jeg har ingen hensyn. Det her var Destiny's Child med Say My Name. Say My Name. Jeg skulle lige til at sige det. Jeg savner dig, jeg vil have dig tilbage, ligesom i de gamle dage, hvor en spage var ens. Jo, jeg vil have dig tilbage, ligesom i de gamle dage, hvor en fri. Jeg savner dig, jeg vil have dig tilbage, ligesom i de gamle dage, hvor en spage var ens. Jo, jeg vil have dig tilbage, ligesom i de gamle dage, hvor en fri fugl var fri, og hvor man mente, hvad man sagde, som i de gamle dage, hvor en spage var ens. Jo, jeg vil have dig tilbage. Ja, det kan jeg så ikke. Hey, Danmark! Ja, Danmark. Med hende der... Nej, det hedder den Danmark. Hvad sker der i Danmark? Nej. Hvad sker der i Danmark? Der er noget med Danmark. Giv mig Danmark tilbage. Jeg vil have dig tilbage. Tilbage. Jeg vil have dig. Du hørte Natasha med Giv mig Danmark tilbage. Nå, Danmark. Tilbage fra 2007. Nå, det vidste jeg egentlig. Jeg vil blive gammel, tror jeg. Sådan det jazz. Ja, den har jeg ikke hørt før. Jeg føler mig ikke lige. Fuck. Ej. Jo. Det er... Hvad hedder til efternavn?
Mariah Carey. A Boy with Charm. Christina Aguilera med Candyman. Det her var Christina Aguilera med Candyman tilbage fra 2009. Candyman? Det er ham der Rasmus, Flipper Kid, hvad hedder han? Det er MGP, og det er Ras. Det er fra MGP, det er fra MGP, men det er ham der Ras, og det er Kickflip for vild. Jeg er fucking Kickflipper med, jeg ved fandme ikke, hvad den der lille dreng hedder. Det er Ras med Kickflipper fra MGP 2002. Yes. Say my name, one is around you, so baby, I love you. Det var jo godt nok en god challenge, synes jeg. Ja, det var virkelig god challenge. Den. Men nu skal vi til noget uhyggeligt. Det er en Hangman. Gyser kort film. Er du sikker på, det her er en god idé? Ja, det tror jeg. Han har sgu ikke været den samme, siden hans mor døde. Men han snakker altid med den der fantasiven. Ja, jeg tror også, han fik en ordentlig farve, så han skal nok blive god igen. Nu gør han det igen. Jens! Kom herover! Det er meget varmere ved bålet. Det var dem, der inviterede mig. Jeg vil ikke bare sige nej. Jeg ved godt, du ikke kan levere ud i skoven, men du har da i det mindste givet en chance. Kom lige om lidt! Du slap, bare slap helt af, okay? Det skal nok blive fint. Bare sæt dig her. Hey Jens, vil du ikke hjælpe mig med at flække den stup derovre? Jo, selvfølgelig. Hey, skal vi ikke spille? Jo, jeg synes Jens han skal bestemme. Jo. I kunne spille Hangman. Det er min vens yndlingsspil. Den ven. Jo. Det er en god idé, Jens. Lad os gøre det. Jeg har en blok. Det handler om er, at I har 5 liv til at gætte et navn, jeg skriver. Ja. Okay, lad os prøve et E. Yes. L? Nej, desværre. Nå, okay. Så er det din tur, Magnus. Jeg siger B. Nej, desværre.
Hørte du også det? Det er sikkert ikke noget. M, forkert. Okay, jeg tror jeg siger K. Forkert. Hvor fanden er Magnus henne? Magnus! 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 Så er det godt nok uhyggeligt, synes du ikke også? At se deres ven blive hængt. Jeg tager ikke til skoven, altså. Nej. Det tror jeg heller ikke. Aldrig have en ven, der har sådan en hyggelig. Ja, sådan en fantasiven. Nej. Men nu skal vi til noget kunst. Noget dejlig kunst. Det bliver rock rigtigt. Rose. Yes. Oh, wow. Det var ikke godt. Nej. I'm Bob Ross, and welcome back. Certainly glad to see you. Today I got an old canvas here, which I've covered in liquid white. So grab your pencils, and I'll run all the colors across the screen that you need to have to paint with us today. So let's just grab a little bit of green, pull it out, a little bit of the yellow. Just get it into those bristles. Tap. And let's just get a little bit of grass here. You can see it didn't get enough color there. Just get in those grassy areas here. Those little axes like this. Make sure you get a lot of color. A little bit of yellow. So it gets that nice green color. And tap those into those bristles. There. Very nice. A little bit more. There we go. And now if you know me, you know how I wash those pencils. Just beat the devil out of it. Oh, I think we're done with the green color. Let's just lay it here. Now, I'm gonna paint a little tree. Let's get a bit of the brown here. A little bit of this brown as well. And then a little bit of black. A little bit of black. Oh, I took too much there. A lot of people ask me where I get my inspiration from, and I've lived in Alaska for over half of my lifetime, and I gotta tell you, it's very beautiful there. As I usually say, God had a great day when he made Alaska. Let's paint a little tree bark there, another one right here, because every tree needs to have a friend. In your world, you decide how many trees there are, you decide how much grass there is, or if there's an ocean or a mountain. As you usually say, you can move mountains when you paint. Just like this. Just gently on the
canvas. I'm gonna wash this as well. There we go. And I'm gonna get a little bit of green again here. Just pull the green out like this. And a little bit of yellow. We actually want a lot of yellow for this one because the tree is a little bit lighter than the grass. Then we're gonna paint some trees. Just like this. Tap, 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 tap. Just like that. A little bit more. Tap, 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 tap. Just like this. Yes. A little bit of the black, the brown, the brown. Just get in here and make some bushes. These are brown bushes. I didn't mean to make them brown. Let's get a bit of the green here. There we go. The bushes. Now, let's get a little crazy. You know me, you know me. Let's get some water. Just get a lot of the blue here. Go from outside in, outside in. Just from the outside in, like this. Just like that. Just run across like this. There we go. Now we have a nice little lake under the grass. And let's add a little bit of white to that blue color. And a little bit of red. Just so we get some nice life in the picture. See that color? Oh, beautiful color, beautiful. Let's make a little sky. Let's make a sky here. I can see we're running out of time. Gotta go fast. But when you're at home, don't stress it. If you have time to paint, use all the time in the world. Because a painting can always get better. A little bit of red to that blue. There we go. There we go. Just like this. Oh, this looks beautiful. Beautiful. Get in that background. Just like this. Just like that. Like this. Nice. I'm gonna wash this up. And I can see our grass is looking a little bit sad. Let's just make the grass a little better. Get some of that green color. I love green. I think it's one of my favorite colors, actually. My son Steve, he's also a painter. He's going around and learning people how to paint. There we go. Just like this. Well, I think that's a finished painting. Let's sign this bastard. Oh, not with blue. Let's sign it with red. It's been a pleasure painting with you today, and God bless, my friend. Det var godt nok et flot maleri, han fik lavet. Jeg tror, jeg skal ringe til ham og spørge, om han ikke vil male nogle billeder ja, til mig. Ja, eller male mig, måske. Jamen, eller mig. Måske os to, der sidder her. Ja, og bare sådan... Bare male os nu, altså. Ja, vi skal videre. Nej,
er vores sidste indslag til i dag. Musikvideo. Bum. Den er mega god. Den er god. Det er mega gode piger, der er med. Ja. Yeah. Sorry, I didn't kiss you, but it's obvious I wanted to. Bubble gum down my throat and it's a curse, but my love couldn't get any worse. So nice in your shirt. It's sad because it just hurts. I do anything for you, but would you do that for me too? 'Cause I swore the bubble gum. Oh, and these 7 years will be pretty dumb. Det var en mega god musikvideo. Altså, pigerne gør det så godt. Ej, de er virkelig søde piger. Mm-hmm. Men vi skal jo også slutte af for i aften, så... Ja. Men I kan altid finde os. Det kan I. Ja, på Facebook, Monsun TV, Instagram, Medialiden og YouTube, Monsun TV. Så, og næste uge, der er vi der igen, samme tidspunkt som nu. Hej, dag klokken 16. Hej, hej. Hej. Vi er ude. Vi er færdige.